Hej Thomas. Jeg har spurgt dig om at komme og snakke her, fordi du har kvalificeret dig på betson.com til vores store turnering her i Estoril. Kan du forklare lidt omkring, hvilken salit det var, du vandt? Jeg startede med en $3,30 rebuy. Med et enkelt rebuy, hvor jeg gik videre til en $54 satellit, som jeg også vandt til 320. Og der fik jeg en første eller anden, som gav en billet. Det vil sige, at der er rigtig mange, der vil sige, at du er en rigtig heldig donk. Sikkert ja. Hvordan synes du, der har været at opleve Estoril og det her event? Det er første store pokerturnering for mig, så det er det fedeste i hele verden. Jeg skal med næste år. Det er jeg rigtig glad for at høre, men jeg bliver nødt til at slippe ikke til det nu. Nu valgte du at komme ned helt alene, og du har vundet den her pakke, og du har jo fortalt mig inden, at du var lidt nervøs for at tage ned alene. Har du nogle gode råd til andre spillere, som står i samme situation som dig selv? Der er ingenting at være nervøs for. Bare tage afsted. Det er fedt. Men hvorfor er det fedt? For det er et rigtig flot casino, og en masse flinke mennesker, og man har jo alle sammen noget til fælles. Hvis du skal kigge på niveauet, der har været her i Estoril, der har jo været ret mange kommentarer, der har fløjet frem og tilbage. Hvordan synes du så, det har været? I forhold til, hvad jeg er vant til, så er niveauet rimelig højt, synes jeg. Jeg tror, de bliver glade for at høre det hjemme i Ribe, det du lige har sagt. Det er ikke sikkert. Det vil sige, at du vil helst have, at vi aldrig viser det her. Nej, det må jeg gerne. Altså jeg vil sige, det kommer vi også til, og jeg er nu sidder jeg bare og røvler selv. Jeg er rigtig glad for, at du vil deltage i det her. Det er jeg bestemt også.